det er nu, det der generer dig mest, det er hoften, det er det, vi vil se på. Ja. Og det var her, vi begyndte at se problemer. Du ser til, hvornår jeg skal stoppe. Det begynder at komme her. Det begynder at komme der, og hvor hen? Ind i hoften herfra. I lysken, ikke? Jo, ja. Ja, det klemmer. Ja. Hipspin test. Ja, den giver den. Det giver der ind. Den giver det der. Velkendt smerte. Ja. Ja. Der har vi en positiv hipspin test. Patrick Fabian. Der var ikke noget der. Men du siger, at du ikke kan sidde i skrædderstilling. Du siger, at det er noget godt. Prøv at sidde op i skrædderstillingen, for det er ikke rart. Okay. Er det den, der blokerer den? Det er den her. Ja. Det kunne vi eventuelt teste bagefter. Det er fint. Ja. Det er min blind. Hvis du selv tager fat i knæet. Så trækker du stille hovedet. Det kommer svært bare. Så stopper jeg. Ja. Inden drejer retning. Det er tilgang. Kom. Og smerte der. Den kommer der. En lille smule længere måske. Ja. Allerede der peger det på bækken. Ja. For mig. Mm-hmm. Ja. Fordi det ikke kommer længere. Ja. Det bliver bare en lille smule bedre, men ikke helt. Går i begge knæ. Løft op. Jeg tager hånden under, kender I godt, så lægger du hele vægten på min arm. Sænk den her, løft den her og vent. Er det her okay? Mm. Er det her okay? Ja. Er det her okay? Yes. Og så kraften. Så ser vi det her, okay? Der har vi i hvert fald sat helt klart og tydeligt, at det her vi taler om et bækkenproblematik, som giver smerter i lysken. Er der noget at mærke her? Nej. Hæv alt, hvad du kan. Ingenting? Altså, det er lidt stramt, men ikke noget ikke samme smerte. Stramhed, det har vi talt om. Ja, det er helt okay. Prøv at teste igen. Der kommer lidt, men slet ikke samme. Okay. Det betyder bare, at vi skal gentage det. Nedlæg. Tungt. Løft, vent, pelvis mobilisering, hofte mobilisering, træk af for det højeste. Okay, igen. Okay. Hjælper det, hvis jeg trækker lidt mere i hoften? Siger det, eller? Ja, det synes jeg. Ja. Det bliver bedre. Okay, ja. Så lægger jeg lidt mere til hoften her. Lidt mere pres på hoften. Bælvet, eller det? Ja. Kun hvis det er noget, der giver lidt ekstra. Det var det. Test. Altså, det var i hvert fald lang tid, siden det var heroppe. Ja. Ja, det er det. Lad mig lige prøve at mærke selv. Lys. Hele vejen hertil. Mm-hmm. Nej? Spin. Så kommer en lille snart, når du er helt ude, men det er slet ikke der. Hvis der er stadigvæk noget lidt i hipspin, så laver en rotationsmobilisering. Mm-hmm. Basis teknik. Er det her okay? Mm-hmm. Og så roterer. Du skal gøre noget. Der kommer smerte. Der kommer smerte. Jeg trækker den lidt mere her. Ingenting. Ja. Det vil sige, at jeg ændrer lidt retning. Hendes rotation er det. Og jeg kan hæve alt, hvad jeg har lyst til. Mm-hmm. Hvis passerne, ja, jeg hæver rigtig hårdt, der er en til. Okay. Hipspin. Altså, der kommer der nogen helt uden. Ja, men det er anderledes end før. Prøv at komme op og sidde på skrædderstillingen. Mm-hmm. Og træk den vej. Det er meget bedre. Det er meget bedre. Ja, det er det.